Velkommen til alle sammen, der er tunet ind her på kanalen. Vi er i dag på Nordens Autocenter, hvor vi skal være vidner til en fuldstændig vanvittig klargøring. Jeg har her med i studiet, tidligere fuldstændig exceptionel verdensmester i bilrens, nu retired, men er fuldstændig vanvittig dygtig. Jeg har mig med som medkommentator på den her fuldstændig spændende og vanvittige klargøring, vi skal se nu. Men tusind tak, Nikolaj. Det er jo en kæmpe dag for bilrensene, vi skal se i dag. Det er nemlig Patrick deroppe imod en vaskeægte Mercer. Og vi kan godt se, at vi stille og roligt går i gang. Patrick får lige de sidste. Jeg kan godt se, ja. Det sænger af træneren dernede. Det er sgu dejligt at se. Det er dejligt at se, at der ligesom bliver, at folk begynder at gå op i de her rengøringer. Altså, det er sgu ikke bare lige sådan, du. Nej, nu skummer han. Skummer på banen, du. Skummer over det hele. Jeg har aldrig set. Fuldstændig vanvittigt. Jeg har aldrig set noget lignende. Hold kæft, hvor det sprøjter. Nej, jeg husker til gengæld en klargøring i 1984, hvor man brugte en helt anden type kemikalier. Yes. Dengang der var det en helt anden sag end i dag. Det er fuldstændig excentrisk at se, hvor smukt han egentlig forskummet bilen i perfekte lag, var. Det er altså Murphys, der blev brugt dernede, det kan jeg se. Han får hver eneste sprøjt til at tælle, du ved. Hver eneste sprøjt. Men det er også noget med teknikken i skulderen. Han virkelig får, når han sprayer sådan, man kan virkelig se, at der er så gennemtrænet, og han rammer ikke en centimeter for meget, så han er 100% præcis. Men Patrick, han er jo klassisk trænet, det kan man se. Det er 100% efter bogen, han kører. Men også for menneskerne ude bag skærmen, så bruger han lige nu sådan en håndtørrer. Det ligner en hårdtørrer, det er det ikke. Det er en meget, meget kraftigere tørrer. Hvad er det, den tørrer kan? Jamen, den kan tørre mere eller mindre alt. Altså, den kan tørre sand i Sahara. Det vil jeg bare sige. Og den er rød, hvilket er min yndlingsfarve. Og det må man give Patrick. Han har sans for æstetik, og han har sans for tørring. Og når man virkelig skal have tørret sådan en bil, så skal du godt ned i den. Og du skal helt dernede, hvor det går ondt. Der var der fandme. Hold. Det er fandme imponerende. Det er helt sindssygt imponerende. Det er simpelthen det smukkeste, jeg længe har set. Jeg vil bekvæle mig selv her, fordi det er simpelthen fuldstændig fantastiske scener her. Hold kæft, hvor vi gjorde det. Det er du lidt emotionel nu også, ligesom mig. Ja, det gør jeg. Jeg kan ikke det. Det er jo et verdensstjerne uden lige. Altså, verdenshistorie. Tusind tak. Tusind tak til dig, Nikolaj. Tusind tak, fordi du gad komme i dag, Emil. Det var selvfølgelig. Tusind tak, fordi jeg måtte opleve det her. Det var fantastisk. Farvel.